Hold on, kan du give mig en hånd? Ja, selvfølgelig. Sådan! Boys. Huh? Come on, boys! Skal MG her op? Har to ikke dernede? Jo. Vi skal MG her. Tango Bravo melder, de har omringet os. Du har de røv! Fuck Tango Bravo! Hvor er den tunge ild henne? Vi skal have ham heroppe, LMG skyden. Ja, hold. Jeg har en fejl. Vi har tre hernede, så bare rolig dernede. Jeg har en fejl. Jeg har olie. Ah, Højland. Jeg har det! Du har en pistol, Højland. Den er åbning! Vent, hold lidt. Vi springer 20 meter til venstre. Vent. Jeg er næsten slet ikke venstre. Jeg har testet noget. Jeg har en par. Det kommer den vej! Den vej! Ja! Kommer der over på til højre! Det kommer lige derfra! Jeg så Money Slim! Lige oppe i enden af compoundet! Nej, den der! Venstre side! Lige oppe i enden! Lige inden trappen! Lige op! Det kommer lige deroppe, hvor det... Eller hvad hedder det? Kom på væggen, drejer! Klokken 12, jeg så Monis glemt! Det er samme sted, samme sted! Samme sted! For. Ja, hvor kan du høre mig? Det er lige der, hvor de skyder nu! Den, de har ikke ergård der, vel? Den sidder skide godt, den 40 mm! De 40 mm. Det er en mand, var. Vi har ikke andet, mand. Mens I skyder, så prøver jeg ud. Støtter de? Ja, de støtter. Har det. Kommer der op for igen! Kommer der op for hegnet! Du har ikke et mag, jeg kan få, vel? Du har ikke et magasin, vel? Du kan være. Det er bare, jeg tre tilbage kun. Det er mit lykke mig at sige. Har det. Du får den, når vi kommer ind. Det er orden. Fuck. Det ligger lige over. De ligger lige over i det fucking hegn der! Kom på, Tone! Har det. Du åbner bare. Jeg har ikke lukket spænderne. Det er i orden, du åbner bare. De ligger lige derude til venstre. Hej dem! Nej,
Højre kant, compound! Vi skifter i compound lige over! Sådan, mand! Det spiller! Fandme i orden! God by! Ja, vi er nødt til at nå i lidt, men ellers så rammer de os fandme over. Skal du forrest, eller hvad? Det må du gerne. Jeg kan ikke være sikker på.